Ja, hej alle sammen. Jeg har lagt mærke til på Facebook, at Neck Nominations det er stoppet, og det er jeg rigtig træt af. Og jeg har tænkt mig at få det til at komme op og køre igen. Så jeg starter lige med at drikke den her bajer. Og jeg har ikke tænkt at snyde jer for noget. Så har jeg lige sådan en halv flaske fisk her. Og det er godt nok tøsefisk, så det er kun på 16,4%, men jeg tror det er fint nok. Og så får jeg ikke at snude jer helt, så jeg har sådan en Cooper-flaske her. Det var det, folkens.